Nej, der er ikke. En mere. Sidste under, sidste under, sidste under. Fang ham bagved, Matte. Kom nu, Matte. Matte, kom. Jeg løber. Bare lige vent lidt, så har jeg. Hvorfor nej? Sindssygt, altså, Henrik. Glemmer jeg bare tæt på. Sindssygt. Også face på den første, du kommer rundt i hjørnet der. Ja, det så jeg slet ikke. Nej. Det er ikke fire. Jeg nåede det.